film. Ja. Wow. Hej, mit navn er Bob. Jeg hedder Bob. Jeg hedder Bob. Det slås. Jeg tager først. Det slås. Yeah. Jeg vil lige gammel nu. Sluk den kæver. Hvor man slår for små piger. Du lille Ja, pige. Chris. Hej, lille pige. Hvordan går det, lille pige? Du må ikke ja. Jeg bliver ikke ked af det. August er kærester med Freja. Nej, det er bøv. Vi har på kameraet. Tænk. Taber.